Hygge hejsa, og velkommen til endnu en video her på Hyggen HD. Jeg har lige fået en genial idé, som jeg vil have prøvet nu her til den første. Og det kunne selvfølgelig også være genialt, og så vil jeg egentlig tage bare høre dig, om du også synes det er genialt. Det drejer sig om de der køkkenløjer. Det er, lad os sige, du for eksempel har tre eller fem ingredienser, eller for eksempel ting, for eksempel grøntsager, kød, eller hvad det nu kan være. Så vil jeg, når vi nærmer sig til den første, så vil jeg så udvikle, så vil jeg så udvælge den, som har de de ting, som jeg synes, der kan lyde spændende til en ret, fordi det er ingen grund til at sige, hvilken ret det indgår i, fordi det er jo sådan, at jeg bare skriver, jamen prøv at lave for eksempel en madret med en, ja, nu er det her selvfølgelig kun eksempler, altså lad os lige prøve at holde os til virkeligheden, men nu skal jeg lige give et eksempel. For eksempel, du skal bruge en marsbar, en ananas og en grapejuice og en tomat, og så skal du prøve at lave madret ud af dem, og det ved vi alle sammen godt, at det er jo pissevært at få en tomat og chokolade og alt det der, men det er sådan bare mere for at lige sådan give et eksempel. Og så synes jeg også lige, at jeg vil prøve at lige vente med dig, for at lige høre, om du synes, det kunne være en fremragende idé. Fordi nu er jeg ikke så genial i køkken, eller sådan så god til at finde på nogle ting, fordi selvfølgelig har der nogle idéer. Men jeg tror så også igen, at det måske også kunne være federe, hvis det var mine subscribers, der kom med nogle idéer til nogle ingredienser til en ret. Fordi så har jeg sådan gået og tænkt på, om man eventuelt, om jeg selv skal navngive den madret, jeg så får ud af det, og så selvfølgelig personen bliver krediteret nede i beskrivelsen, blandt for de råvarer, han har foreslået, eller om hvis brugernavnet selvfølgelig er sådan til udtale, men så kan det være han, eller om jeg så også skulle gøre det, at det så er personen, personens navn, som så indgår i navnet til retten. Men altså, det må du da egentlig lige skrive ned i beskrivelsen om, hvad du synes, det kunne være en hammer god idé, fordi jeg er faktisk næsten lige kommet på den, og tror faktisk godt, det ville kunne komme til at blive en rimelig god idé, og så kunne jeg gøre det som en gang om måneden, for eksempel, fordi nogle gange kan de råvarer, man køber godt være lidt dyre, ikke? Altså, fordi det er jo så det, hvor jeg har bedst råd til den første. Det er også det, hvor jeg køber ind, sådan, så jeg ved, at jeg har et overskud resten af måneden og det. Så er det jo bedst at sådan set lægge den der. Men skulle selvfølgelig være nogle råvarer i en ret, som en foreslår, man kan lave, som jeg måske kan lave, i og med, at jeg kører mine penge ved 14. dag nu, i stedet for uge. Så altså, så kunne det sagtens være, at jeg kunne lave den en midt af måneden. Men sådan, som udgangspunkt, så tror jeg faktisk, det ville være bedst, hvis vi lavede den en gang om måneden, fordi så vi jeg have det overskud til, hvis jeg eventuelt skulle gå op og skulle købe det en gang til, hvis det går galt. Da jeg jo indtil nu har selvfølgelig kun har lavet madretter, som jeg, hvor jeg kender råvarerne, og hvor der ikke rigtig kan gå noget galt, enten selve optagelserne, fordi jeg optager, mens jeg laver det, så det vil sige, det er jo kun en retake. Det vil sige, jeg har kun et kamera, og så er det, jeg står i køkken. Og det sætter selvfølgelig også nogle begrænsninger for min kunde, når jeg samtidig skal lave mad, jeg skal have styre kameraet og klippene sammen igen og alt det der. Så, men prøv lige at lægge en kommentar om, hvad du synes om min idé, og så tager vi lige og ser, hvordan det så spænder af. Så jeg vil sige rigtig mange tak, fordi du kiggede med, og på gensyn i næste video. Hej!